Good morning, Marinette family. Jeg er på vej ned til kontaktlinseinstituttet, fordi jeg skal have tjekket mine øjne i dag. Og så skal jeg redigere speedbåds-filmen færdig, så det er jeg sindssygt spændt på. Jeg håber, I får en awesome dag. Ja, lige inden jeg skal have lavet mine øjne, der skal jeg lige ind i hobbyforretning og købe noget mere velcro, så jeg kan lave min mikrofon vindfiltre. Vi har fået sat i gang nu, at jeg skal prøve nogle mere sådan hårde kontaktlinser. Åbenbart et eller andet med komforten og tørhed eller et eller andet. Ja. Det er det, smule, det er. Jeg sidder lige nu og kigger på speedbåd-filmen her, og jeg skal have fundet et soundtrack. Det skal være 1 minut, og det skal bare være spot on. Det skal være fuld pæde, kondenseret ned til 60 sekunder med fuld smadre på. Så det er lidt en udfordring lige nu. What's up, Team Internet Family? Ej, jeg har simpelthen siddet her og bakset løs hele dagen i dag med speedbåds-reklamen. Det er et stort arbejde, as the usual, når man skal sidde og lave sådan her, fordi det gælder om at få en masse forskellige sådan udtryk og en masse forskellige sådan klip til at passe sammen. Det er det jo, når man sidder og redigerer, sjovt nok. Så hvad hedder det, sådan en dag som i dag her, den går rigtig meget med at sidde foran computeren. Og hvis der er en ting, jeg har lagt mærke til her igennem det sidste stykke tid, så er det, at jeg sætter ikke særlig stor pris på at sidde foran en computer hele dagen lang mere. Der var en gang, hvor jeg synes det var det fedeste i hele verden at sidde og play all them games. Men det er som om, at mit perspektiv og det jeg sådan går op i, det har helt ændret sig i forhold til, hvad det var engang. Og det synes jeg er ret interessant, sådan, når man begynder at kigge på alle de her ting, som sker i øjeblikket med at stifte sin egen virksomhed og lave vlogging, adventures, Færøerne og alle de her ting her, som ligesom kommer sådan kommer til en, fordi man begynder aktivt at planlægge alle de her ting her. Man begynder sådan at sige, hey, det kunne være mega fedt at gøre det her, hvordan kan vi nå det her mål? Og det er ligesom noget, der er gået op for mig her inden for det sidste stykke tid, sådan lidt med, at holy shit, hele mit sådan, world perspective har totalt ændret sig her, imens jeg har lavet den her vlog her. Altså fra det første år, og så indtil nu, der har mit mindset ændret sig en del. Det er stadigvæk det der fuld fart, smadre adventure mindset. Men dengang, der tænkte jeg det kun. Nu handler jeg på det. Og jeg ved ikke, om det er fordi, man bare er blevet ældre, eller om det er fordi, at man bare er blevet mere sådan aktiv på at handle på sine drømme, eller hvad det er. Men det er virkelig noget, at jeg sætter sindssygt meget pris på. Går det op for mig, altså her, efter man er sådan har smidt alle småkagerne, og simpelthen kun står med dem tilbage, som man synes er de fedeste. Altså jeg tænker mig, at jeg vil lige sige til i dag her, nu mens jeg har siddet og bakset løs med alle de her ting her, at just do it! Jeg ved godt, det er nemmere sagt end gjort, men jeg vil virkelig opfordre jer til, og sådan at tænke over, sådan, hvad er det egentlig, I brænder for? Fordi det øjeblik, at man finder ud af, hvad man brænder for, og man tænker, det her, det vil jeg bare helt vildt meget. Så som om der falder sådan en sten fra ens hjerte, eller sådan en kæmpe vægt fra ens skulder, fordi at man pludselig nu egentlig handler på det, man synes, der er cool. Det er en sindssyg magt, når man pludselig får den inde i sit hoved, at man tænker, nu gør jeg kraftedme med kun det, jeg selv har lyst til. Jeg har nemlig gået lidt og tænkt lidt på at lave en podcast eller et eller andet segment, hvor vi snakker omkring det her med at follow your dreams. Jeg ved ikke, om det kunne være, hvis det er noget, I er interesseret i, let me know, like the video, og måske skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at vi kan gøre et eller andet, jeg kan få nogle spændende mennesker til at komme på, og så kan vi snakke omkring det her med drømme og det her med mening, det her med, hvad er det egentlig, mening med livet er. Hvis I kunne tænke jer sådan noget der, let me know, fordi mit netværk er begyndt at ligne noget ret interessant med nogle meget, meget spændende mennesker, som er 1000 gange klogere end mig, men som jeg kan have mulighed for at snakke med på Forgrimmelse TV for eksempel.
Oh, jeg skal afsted på arbejde nu. Jeg skal ud på min næstsidste vagt. Ude med aflastningsordningen, indtil jeg skal finde noget nyt. Så det bliver rigtig, rigtig spændende her. End of an era. Det er 4,5 timer senere, efter jeg kom hjem fra arbejde. Og jeg vil sige tusind tak, fordi I ser med til vlog. I morgen tidlig skal jeg ud og hente et nyt kamera. Det bliver en S120. Det bliver desværre ikke en G7X i den her omgang her. Det er sgu... det er lidt både dem her. Det er sgu for bekostningsfuldt i den her omgang. Så en PowerShot S120 kommer replacement. Så der kommer tilbage på 60 fps her til vlog og lidt bedre quality. Så vi ses i morgen. Ha' det awesome. For helvede, mand. Vi er weekend. Der er snart Aarhus Festuge. Og her i løbet af Aarhus Festuge, der kommer vi til at kunne finde mig nede i byen en del. Så hvis I ser mig dernede, kom ned og giv mig en high five. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan opdatere på Snapchat, så I kan se, hvor jeg er henne. Så ha' det awesome. Husk at tjekke patreon.com/dadblog ud. Det er jo hashtag motherfucking dream. Og hvis I skal være med på hangout her i næste måned, den 20. tror jeg, det er, eller 22. september, der skal vi snakke Færøerne, in-depth Færøerne, så det kan gå glæde til. Så endnu en family, vi ses i morgen. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.